I lægger overhovedet ikke særlig meget pres på mig, at I står der med tre fugle. Fire. Planen er, at vi har vores skistokke og et par af vores kohajer, der er inde i stallen her til morgen. Og der er der lukket af, så vi kan få dem fanget ind og tjekket. Vi skal lige have dem tjekket, om ringmærket er, som det skal være, og sundhedsstatus er ok. Og så hvis der er nogle af ungerne, der tilfældigvis er inde, så skal vi have genbestemt dem, så vi tager fjer på dem. Jamen, de bruger det til, når de går og, hvad skal man sige, filtrerer nede ved bunden og leder efter alle de her små krabs, der vil være nede i bunden. Der er sådan en rigtig god redskab til at kunne sortere fra. Og man ser dem tit ind i voliæren og i naturen selvfølgelig, at de går og svinger hovedet frem og tilbage med det her lange næb. Og det er simpelthen for ligesom at kunne sortere, kan man sige, så de bedre kan få fat i krabstyr, småfisk og sådan noget. Han har nemlig også en af de gamle typer, det er derfor, han er lidt langsom at læse det. Og rød AK. Han er flot i forhold til, hvor gammel han er, ikke? Der er jo ingenting. Og fødderne er så fine. Og så husk, vi har en ude i, som vi ikke har fået, en unge. Ja, det er en unge. Ja. Det var det. Det var det. Ja, eller sortere, kan man sortere. Sige. Ja. Motor. Brudt. Han lige har klappet næsen, hva'? Hvor kæft, det var en makker, hva'? Du synes kun, det er sjovt, når det går. Det var lige sjovt, det er sjovt. Det kunne jeg også.